Ordet canvas, det er, det betyder jo i hvert fald i min terminologi, at det er noget med, at du skal ud og præsentere dit produkt for kunderne, og du skal prøve at sælge. Ganske enkelt. Ud og stemme dørklokker, eller lave telesalg, hvor du simpelthen ringer og præsenterer dit produkt. Det er benhårdt, men der er ikke nogen vej udenom. Du skal simpelthen ud og præsentere det her. Du skal ud og vise flaget, som vi plejer at sige. Og det er benhårdt, men der er ikke andet at gøre, end at du har selvfølgelig forberedt dig rigtig godt. Du har noget materiale med, og du ser godt ud. Er klædt ikke for pænt, men heller ikke for sjusket, og dufter selvfølgelig godt. Neglene er renset og det hele. Du er præsentabel, men ikke ud over det fanatiske. Fordi så udstråler du simpelthen alt for meget, at du er sælger. Så man skal prøve at se lidt uformelt ud, men alligevel med en vis respekt for det, du er i gang med. Og det her canvas her, jamen, det er benhårdt, som jeg sagde, men det er den eneste rigtige måde også at lære din kundegruppe at kende på. Fordi når du er ude og lave det her canvas, så møder du rigtig mange forskellige mennesker. Og får rigtig mange gode snakke med dem. Og igennem de her snakke, du får, der får du rigtig mange gode input. Det kan jo være, at de ikke lige nu er klar til det her produkt, du kommer med. Men de synes, det lyder interessant, og de vil gerne høre lidt mere omkring det. Og så i den snak, så får du faktisk nogle gode input. Det er i hvert fald noget, jeg har haft succes med, eller haft, hvad kan man sige, haft held med. Det er der, at den måde, som Gesto er blevet formet på gennem det første år, vi har været online, jamen det er faktisk med hjælp fra restauratører. Både dem, som vi har som kunder, men også dem, som måske ikke er kunder endnu, men som alligevel har brugt lidt tid på at sætte sig ind i, hvad det her det er for noget. Og det er jo guld værd at få noget feedback fra kunder og fra potentielle kunder. Så Canvas, det er simpelthen det er hårdt, men det er også sjovt. Jeg har det i hvert fald sådan, at når jeg er ude og besøge restauratører, og også i min opstartsfase, hvor jeg var ude og lave research ved dem, jamen det jeg havde held med, det var simpelthen at gå ind ad døren og så præsentere sig. Simpelthen altid sige sit navn og hvor man kommer fra. Og gerne trykke en hånd, trykke en næve. Og så ganske enkelt selvfølgelig måske lige spørge, om restaurantchefen er der, eller chefen af den her butik, eller hvem det nu er. Det er jo meget rart lige at få fat i ham, der egentlig har det endelige ord alligevel. Og så simpelthen, så kommer den her, hvad kan man sige, salgstalen jo, ikke? Men lad være med at blive for teknisk. Simpelthen ganske kort fortælle, at du kommer for at sælge ham noget, og man kunne være interesseret i at høre noget omkring det. Lad være med at pakke tingene ind. Lad være med at stå og snuble over ordene, fordi du egentlig helst ikke, hvad kan man sige, vil gå direkte til sagen og egentlig fortælle, om du kommer for at sælge noget. Det kan du lige så godt gøre klar med det samme, men der er selvfølgelig forskellige måder at gøre det på, og jeg synes, den bedste måde det er at sige tingene direkte, uden at stå og pakke dem ind, og lad være med at blive alt for teknisk. Simpelthen forklare ham, at du har det her produkt, og det kan give ham den her fordel, det har det her egenskaber, og hvad er hans udbytte ved det. Fordi så vil han højst sandsynligt blive interesseret og vil spørge ind til mere. Så hvis du i løbet af de her 20-30 sekunder, du har, hvor du møder den her person, så på 20-30 sekunder skal du simpelthen fortælle ham, at du gerne vil sælge ham noget, og hvad det går ud på, og hvad han får ud af det. Så hvis han har tid, så vil han gerne høre mere, og hvis han ikke lige har tid her nu, jamen så kan det være, at I kan lave en aftale om, at du kigger forbi senere, eller du ringer til ham. Så det er sådan lige, hvad jeg synes, du skal gøre. Altså præsentationen, du skal være klædt pænt på, men ikke for formelt. Du skal være soigneret, og du skal være personlig, du skal være dig selv, du skal være afslappet. Lad være med at tage en eller anden maske på. Det gennemskuer de bare, og det kan du heller ikke holde til i længden. Vær dig selv, og så med et smil på læben. Det er også bare mennesker ligesom dig, dem du kommer ud til. Så vær dig selv, og så vær præcis.
og ikke for teknisk. Så det var lige mit råd nummer 6, må det så være. Det er, hvordan du griber det her canvas-arbejde an. Og canvas-arbejde, det er nødvendigt. Det kan du ikke komme udenom. Så der vil jeg bare sige pøj, og så bare gå i kødet på dem.